Hej og velkommen til Ableton Live på dansk. I dag der vil jeg vise jer to VST-plugins, synthesizers, som I hurtigt kan komme i gang med. Den første det er Search. Search, som før i tiden var en betaling, men personen, der startede med at lave det her, det var også ham, der har lavet DAW-systemet Bitwig. Men det her, det er en synthesizer. Og hvis man gerne vil i gang med nogle lyde, så her i Ableton, der bruger man lige den røde knap hernede til at sætte kanalen i gang til det, der hedder ARM. Det vil sige, at du kan bruge dit keyboard eller dit tastatur. Og for at bruge dit tastatur på din computer, så trykker du lige herop på den gule her. Så virker keyboardet eller dit tastatur som et keyboard, og så kan du spille. Yes. For at vælge lyde i den her VST-plugin, så trykker du lige heroppe i toppen. Og så kan du vælge alle de lyde, du har lyst til. Der er sådan en lang række af alle mulige ting, og så er forskellige navne her. Så vi kigger lige her. Vi tager leads, og så tager vi bare en tilfældig en her. Yes. Skal vi se, her er nogle af mine egne favoritter her. Hvad er det for noget? Translate. Yes. Så det var den ene, og den anden det er Vital, og den er sådan rimelig stor i det, og det er en wavetable synthesizer, og det er lidt ligesom, du kan sammenligne den lidt med Serum, så når du begynder at lave dine egne presets, så ryger de her ind i den her presets folder mappe, og du får underkøbet din egen, du har din egen, der hedder user herinde, og som I kan se, så har jeg lavet en del presets til mig selv. For eksempel Sidetrans Baseline. Prøv at klikke den her og se hvad det er for noget. Der. Yes. Og jeg prøvede at lave den her warm på bass mix. Som I kan se, så virker den sådan her. Yes, så det er den anden synthesizer. Skal vi se om vi ellers skal finde en lyd, der er sådan lidt bedre her. Yes, det var mig, der prøvede på at lave nogle Sidetrans FM-lyde. Yes. Og for at kunne installere de her to Search og den her, kommer nu her, Search her, og Vital. Hvis du synes Vital er lidt for stor i forhold til din skærm, så kan du lige trykke her på ikonet, og så kan du gøre den mindre. Jeg sætter den nogle gange på 60% eller 80%. Og så trykker du lige ved siden af herude, og så forsvinder det. Vital kan godt være lidt ressourcekrævende, især hvis du sidder på en bærbar computer. Så lad os lige gøre den stor igen. Så hvis du synes, den er meget, meget ressourcekrævende i forhold til CPU og alt muligt, og du sidder på en bærbar computer, og den måske ikke er så hurtig og sådan noget, så kan du gå ind under Advanced, og så trykke hernede på Oversampling. Normalt så er den sat på 2x, så der står også på engelsk recommended. Det betyder, at det er anbefalet. Og det er afhængigt af, hvor kraftig din lyd skal være. Så du kan sætte den på 2x, og så burde det fungere lidt bedre med din CPU. Ja. Og det er faktisk det. Og hvis du gerne vil downloade de her to Vitals og Search plugin, så har vi Search hjemmeside her, som er searchsynthesizer.github.io. Og så har du Vital, som er vital.audio. Og de to hjemmesider, de kommer ned i beskrivelsen i bunden. Og så kan du gå ind og downloade dem. Det eneste, der er med Vital, det er, at de kræver, at du har en account, og det er gratis. Så du går bare ind og laver en account her, så man kan trykke, jeg kan se, ja, så kan du logge ind her med dit brugernavn og dit password og sådan noget. Og så logger du ind, og så, jeg synes, jeg vælger min egen her og logger ind. Så skal du huske at downloade den seneste, der hedder 1.55. Der har nogle gange, afhængig af hvordan du installerer den, været nogle problemer med, at folk ikke kan få Vital til at fungere ordentligt. Ja, men sådan er det. Skal vi se, om der er andre her. All downloads. Ellers så kan du også, hvis du vil køre stabil safe game her, så er der før Early Access, så er der den, der hedder 1.08. Jeg kører ikke med den, men det har jeg gjort før i tiden. Og nu kører jeg så med 1.55, og jeg har ikke nogen problemer på min computer.
Og når du så sidder her med dem på computeren her, lad os nu fjerne dem her, for at du kan tilføje dem til dit Ableton Live-projekt her, så går du ind her i din mappe, og det er så Ableton Live 12, jeg sidder i nu. Så går du ind under plugins, der er du har sådan en browser her ved siden, plugins, og så kan du søge herop, hvis nu at du har så mange plugins, at du ikke ligesom helt kan overskue, hvor mange plugins du har, så kan du altid søge på dem herop, og så skriver du Vital, og så vil den ligesom fjerne, eller sortere dem. Men problemet er, at hvis du gerne vil have VST3, så nogle gange så kan den ikke se forskel på, hvad der er på listen. Så du skal lige sortere det, så tryk herop, og så vil den vise dig, hvad for en af dem, der er VST3. Så lad os sige, at vi trækker den ud. Sådan der. Og så tager vi Search. Og den er så VST3, den kan du slå fra til her, men der er ikke nogen VST2 på den. Så den trækker jeg ud, og så har jeg dem på 2 nye. Yes. Og det er det. Så